stadig til min. Hvad er der faldet, eller var nederst lidt stille? Nej, så bare har måske lidt flere kilo at rulle med. Så, hvad siger de du? De kalder ham rullemarie. Du er jo super slank. Det er jeg også. Du skulle prøve det. Nej, jeg tror faktisk, jeg vejer mere end dig. Ja, men det er fedt. Kredsmand. Ja. Og så er de lige blevet vokset af. Uden cappuccino. Ja, de bliver jeg nok erkendt med, at de sagt med, at det er nogle lort, så bliver de ikke mig. Se, det er noget af en indrømmelse på den her tid af dagen. Hallo. Men det er sådan en misundelig alligevel. Nej. Hvad kan det være? Er det for go-kart, du kender? De hygger sig, tror jeg. Ja, det gør de. Sidste skoledag i folkeskolen dengang. Det er vildt fedt, når man har været til. Der tog vi deres... de har jo en indendørs pool ved siden af. Så de bare lagt gulv på og gjort det til go-kart-værksted, ikke? Ja. Så tømte vi alt det der go-kart-lort, det smed vi væk. Og så lige vi et kæmpe fadelsanlæg op og musik, og så bare ude i hele haven, og så er der også en pavillon derude med bogler lige. Så meget. Jeg blev prøvet at spørge Nicolaj Ibsen, om der var knald på til den fest. Mm. Det var der. Han synes måske, der var for meget. Ja, det kan godt være, han ikke rigtig forstående. Det er ikke det. Er det her? Det virker, at han tager det meget. Det er der rullende, når I kører græsplænen op med... Godt nok det. Ja. Ja, det er den eneste regel, det er, at man skal have briller på, når man spiller med splatterpistoler. Mm. Det er nok også en meget god regel. Jeg gider ikke, at vi bliver blinde. Ja, er du stadig givet? Men jeg kører ikke regel. Så valgte han at købe dyr mad og dyr bolde. Ja. Jamen for fanden. Gamle æg der, det er det, der tøjer. Han vil have friske æg. Men det er sjovt, fordi de er meget, meget nede på jorden. Jo. Fuldstændig nede på jorden. Der er ingen nykker eller noget sådan. Sjovere, når det er solen skinner. Var det den der høje, lange, frygtelige bakke der, vi skal op ad? Nej, det er den sådan af. Okay, det går lige. Show BS. Er det mig, der styrer showet nu? Ja. Det er ikke godt. Nå. Okay, det skal I ikke være glade for. Ja, vi kører ned her og drejer til højre ned på den blå pist igen. Så holder vi til venstre, og så gør jeg lige et enkelt stop. Venstre sidder pist. Jo. Thank you.
kommer vi ned her. På et tidspunkt så svinger pisten til venstre. Der er godt betalt at få en lille smule fart på, eftersom at det bliver lidt fladt. Der er dømt stagestykke, kan jeg høre. Skal, er, det ikke, er det ikke nu inden, inden ungerne kommer? Det var ikke særlig overbevisende. Jeg venter lige på dem. Skal vi ned her? Vi skal ned her, tror jeg. Er det her, vi kører ned? Er det her? Okay, jeg kører med her. Venstre på den her pist, så kommer vi ned mod Langeekbaren, der hedder Svage Rød. Der gør lige en enkelt stop.
kommer hjem og viser, nu skal du se min kæbe. Ja. Ja, Utti. Tosserne. Skål, Tony. Skål. Bare vide, det var ikke min gode vide.